Vi har jo vores stil, vi har vores måde, metoder at gøre tingene på, og de metoder til hver sæson bliver der skruet på nogle knapper, men det har ikke noget med vores principper at gøre. Alt bliver diskuteret, og der er et formål med alt, hvad vi laver. Og der er nogle små justeringer fra sæson til sæson. Forskningen viser også, at lige meget hvordan man slutter en sæson, det har ingen betydning for, hvordan man starter den næste. Overordnet skal vi blive ved med at gøre, som vi plejer. Det, der har været diskuteret lidt, det er træningsøvelses design og friheden for spillerne i træningsøvelserne. Altså, hvor meget skal vi begrænse spillerne i de forskellige træningsøvelser, og hvor meget skal vi lade dem spille det, som vi siger, helt frit. Og det er sådan nogle ting, der altid bliver diskuteret, og de bliver løbende diskuteret. Det har også noget at gøre med truppens erfaring. Fordi lad os sige, vi har mange uerfarne spillere, det plejer vi at have. Men hvis vi har endnu flere, end vi plejer, og det har vi lidt flere af på grund af corona, fordi det internationale akademi ikke har været samlet lige så meget. Så der spillerne mangler lidt mere uddannelse nu, dem der kommer op fra U19 eller det internationale akademi, end tidligere. Og så er det klart, der er vi nødsaget til at i øvelsesdesignene at gøre det lidt mere repetitivt. Altså arbejde med lidt flere gentagelser og lidt mindre frit spil. Og så vi er helt nede i de nuancer, hvordan vi bedst muligt kan uddanne den enkelte til gavn for holdet. De fleste spillere er jo flæsk op med den model der. Og så er der så dem, der kommer udefra, som for eksempel Kian, nu har han været her i 3 sæsoner, og han er jo nu er han blevet en af forgangsmændene for at gøre det på den måde. Fordi nu har han jo set, okay, der er nogle fordele. Og så er Erik kommet ind, Erik Maxen er kommet ind i vinters, og der er det klart, der er lige nogle ting, han lige skal overbevises om. Men man kan allerede se nu, okay, der er altså noget, som giver mening for ham, som han ligesom køber ind på, og det kommer løbende. Og det kan jo også godt være, og det er derfor, det er så vigtigt også at få nye spillere ind, som kommer fra andre klubber, andre kulturer, at de kan måske lige have et twist på noget af det, hvor vi siger, okay, det er rigtigt, vi lytter til dig, og så laver vi lige den der justering. Inden for noget holdtaktisk eller inden for spillet, men stadigvæk inden for de principper, vi arbejder med. Altså rammen, vi har en ramme, og vi arbejder inden for den ramme. Og så byder de enkelte spillere, trænere ind med detaljer til at, og måske er med til at udvide rammen lidt.